Ja, så vil jeg lige vise jer, hvordan vores nye Google Documents kan bruges. Jeg sidder her og har sygt barn og har altså ikke kunnet tage på arbejde. Han ligger her og feber og syg ved siden af mig, men jeg har oprettet et Google-dokument til mine samfundsfagselever her. Faktisk har jeg lavet 5 grupper, som I kan se ligger heroppe i toppen, og trykker jeg dem hen ad dem. Men det gør man ved at logge sig på sin Gmail, og så heroppe i toppen, der kan man så vælge både Gmail og Calendar. Og hvis man trykker på den, der hedder Documents, så kommer man ind, hvor man kan lave dokumenter. Og det jeg har gjort, det er sådan set, at jeg har bare sagt Create New Document her. Og her har jeg så tastet mine arbejdsspørgsmål ind her. Og det kan I se lige om lidt, så man kan give dokumentet en titel her. Jeg kalder den test. Og så kan man sige share herover. Det kan man altså sige, hvem der skal være koblet på det her dokument. Og hernede, choose from contacts. Og nu er det her jo sådan, jeg har fået min eget hold til selv at oprette nogle adresser, men det vil jo selvfølgelig blive lavet automatisk på de forskellige hold. Men så kan man sige, at det skal være Christine, og det skal være Kirsten, og det skal være Magnus, som er i den her gruppe, og så trykker man bare done. Og så når de logger ind på deres konto, så vil de kunne se det her dokument. Nu lukker jeg lige for jer. De er sådan set i fuld gang her lige nu. Og så kan I se, så kan man følge med. For eksempel så har vi en gruppe her med Mette og Cecilia og Kirsten. Og man kan se, at Cecilia, hun er allerede ved at få spørgsmål omkring pengepolitik her. Og man kan følge med simpelthen løbende, hvor hun skriver. Og man kan se, om Mette hun sidder og har i gang i det her spørgsmål. Ja, så er de selvfølgelig delt spørgsmålene ud med som her. Der er de snedige. Hvor meget hun er, det kan jeg ikke, eller Kirsten, det kan jeg ikke lige se. Men så kan man se de enkelte grupper, hvordan det kører. Og der kører sådan en chat herude. For eksempel så har jeg lige bedt dem om at uddybe en af de her modeller. Og så skriver tilbage, at det er de i gang med. Så det fungerer sådan set rigtig fint. Og så har man altså de 5 grupper, og man kan også se, at der er nogen, der er mere flittige end andre. Her er vi over ved nogle af de kendte slyngler. Men det fungerer forbavsende godt, og man kan følge med, og man kan kommentere løbende på de ting, de sætter ind. Og eleverne har taget meget godt imod det. Det man så også kan, udover at man kan chatte med dem herover, man kan også se, at der foregår noget chat, som ikke altid, det er, at man simpelthen kan sige, at jeg vil gerne snakke med dem sådan med video, og jeg kan for eksempel sige, ja, nu er han ikke på, den gode Magnus, er han det? Nu prøver jeg at ringe ham op, og det er ikke sikkert, at han er på lige nu, men jo, det er han så. Hej Magnus. Hej Rune. Hej. Jeg skal bare lige, jeg er lige ved at optage den her video, men lige nu så kan vi bare se din næse. Men det her, det er jo bare lige for at illustrere, at man kan også videochatte, og på den måde kommunikere med eleverne der. Går det godt, Magnus? Ja, det går fint. Vi sidder og arbejder på, er det spørgsmål 5, vi er nået til efterhånden? Okay, godt nok. Det kører. Jamen, folk, vi sidder og debatterer rundt i klassen. Jamen, det er godt. Det er godt at høre. Super. Ja. Jeg ligger på igen, men god arbejdslyst. Det er godt, du. Det er godt. Tak. Hej. Hej. Ja, sådan ser det ud, og man kan jo stille spørgsmål direkte til, hvordan det foregår. Det fungerer sådan set rigtig fint. Ja, men især det her med at lave 5 grupper eller 6 grupper, eller man nu gør det, og så koble dem på som dokumenter, det fungerer. Ja, det var en lidt rodet, hurtig gennemgang, men det skulle lige gå stærkt her, mens jeg var i gang her. Men det kan varmt anbefales at bruge i nogle sammenhæng i hvert fald. Det var det.